Outfit inspiration skal vi snakke om i dag. Ja. Og i dag er det dig, der står for skud. Ja, jeg har taget lidt tøj på. Ja, det er en god idé. Ja, når man skal ud af døren. Så har du lyst til at fremvise det? Det vil jeg da gerne. Jeg har i dag iklædt mig et par Adidas Superstar i weekend-modellen den her gang. En favorit, så har jeg parret dem med lidt hvide strømmer for at fortsætte den hvide snik. Jeg har et par sweatpants fra Nonsense i en sådan en enzymvask, antacitgrå, nedvasket. Så har jeg taget en Denali fleece fra North Face i en gul, så der lige giver lidt mere. Det er sådan en god classic item, synes jeg. Både som en jakke eller til at have indenunder de lidt koldere dage. Den er tynd nok, så man kan have indenunder en anden jakke. Og der er i ærmerne er der jo den der detalje til, at du kan klipse den fast til mange af deres jakker. Og generelt mange af de her skaljakker har faktisk detaljer til, at man kan, til, at den kan bruges som med de her pieces indenunder. Ja. Det er en form for foring uden skal, det gik har rigtig godt. Og indenunder har jeg så en Nonsense t-shirt med label framing på fronten og fotoprint på ryggen. Det var det, jeg havde valgt at vælge til dagens set. Det er et godt valg. Tak. Ja, yeah. Mere der vil jeg ikke sige til det. Nej, det er dejligt casual. Afslappet. Jeg kan jo sagtens bruge joggingbukser som et alternativ til jeans. Ja. Eller chinos. Og især de der sweatpants kan jeg rigtig godt lide, fordi de har lidt mere loose fit og også ok loose ned i ribben. Ja. Og selvfølgelig fordi de har den her nedvasket farve, synes jeg også giver et godt look. Ja, det gør jo i hvert fald, at det bliver lidt noget andet end sådan et par helt klassiske grå sweatpants, som mange i hvert fald forbinder mere med noget sportstøj. Ja, og udover det, så er den, den er rimelig heavy, altså meget kraftig i kvaliteten. Ja. Og den er ikke børstet på bagsiden. Nej. Det gør også, at den får et lidt anderledes fald, som jeg også synes er rigtig fedt på den. Bestemt. Og det gør også, at den ikke er lige så varm herpå, og det er også meget rart. Yes. Ja. Fedt. Det var dagens set. Outfit. Fedt outfit. Vi smider selvfølgelig links under videoen. Ja. Til alt det, der var på. Forskellige styles. Og smid gerne en kommentar om, hvad I synes. Om Søren ser godt ud. I hvert fald om tøjet. I hvert fald om tøjet ser godt ud. Ikke så meget Søren. Nej. Ja. Alt for i dag. Ja. Tak. Jeg synes, du ser vildt godt ud. Tak. Det er outfit. Tak. Husk at like, subscribe. Del. Ja. Ja. I kan med fordel stå nogle notifikationer til. Så er I med på, når der sker noget nyt i hvert fald. Lige præcis. Yes. Fedt. Ordet for i dag.